SU eller statens uddannelsesstøtte. For at få SU skal man studere, og så kan man så få nogle penge for at studere. Der er så bare nogle krav eller betingelser for at få SU. Man må ikke tjene for meget ved siden af SU. Du skal være studieaktiv. Du må ikke modtage andre former for offentlige ydelser. Man skal være 18 eller derover. I alt modtager 393.000 danskere SU. I alt giver staten 18,3 milliarder til SU. Man får 5.100 kroner i SU. Men Venstre har så planer om at sænke det med 800 kroner, så tallet bliver til 4.300 kroner. Og det er for at spare 3,3 milliarder. I hvert fald det, Venstre vil have, hvis man kigger på deres 2025-plan.